Jeg hedder Gitte Haslebo, og jeg kommer fra konsulentfirmaet Haslebo & Partner. Kompleksitet, det er noget, vi skal bevare, og vi skal finde nogle gode navigationsværktøjer i forhold til det. Fordi risikoen ved at reducere kompleksitet, det er, at vi lukker det ene øje og det ene øre og prøver at forsimple ting. Vi skal ikke forsimple noget. Vi skal prøve som ledere og forandringsagenter i det hele taget og bevare en mangfoldighed og de mange perspektiver på de udfordringer, der er i organisationer. Så jeg synes, vi skal bevare kompleksitet. Og så skal vi finde nogle gode navigationsværktøjer eller refleksionsværktøjer. Man kan i virkeligheden bedre lide navigationsredskaber, fordi det signalerer noget med, at vi skal handle. Ledere skal handle, andre forandringsagenter skal handle. Så vi skal finde nogle redskaber, der kan hjælpe os til at handle. De egenskaber, de har, det er, at det skal være nogle omdrejningspunkter for, hvad der er vigtigt i ledelse. Og der har jeg så et bud på 5. Og det er, hvad er vigtigt at tænke over i ledelse og give opmærksomhed, det er, hvordan udvikler vi relationer? Hvordan skaber vi en respektfuld kommunikation? Hvordan bidrager vi som ledelse til at få en forståelse af en fælles retning? Hvordan skaber vi dialog om, hvad der er relevant at tale om, at bruge lønnet arbejdstid på? Og jeg er meget optaget lidt med lønnet arbejdstid. Vi er der som organisationsmedlemmer i en organisation. Og det femte, det er så, hvordan bærer vi os ad med at skabe resultater? Det er 5 omdrejningspunkter, som hjælper til måske ikke at reducere kompleksitet, men som hjælper til at finde ud af som ledelse, hvor skal vi sætte ind i forhold til nogle konkrete udfordringer. Læs mere om ledernes tænketank på lederne.dk/tænketank.